Fangelej i Ribe. Den ene elev starter øverst i ribben, og den anden starter ved kejlen. Man skal lægge en nedspringsmåtte under ribben. Eleverne skal nu fange hinanden, men husk, at de skal helt op i toppen af ribben og ud omkring kejlen, når de løber rundt på banen. Øvelsen træner kondition, koordination og acceleration. Hvis eleverne har svært ved eller slet ikke kan fange hinanden, kan afstanden fra kejlen til ribben laves mindre. Hvis de derimod har for let ved at fange hinanden, kan afstanden fra kejle til ribbe laves større.